I denne video vil jeg løse opgave 15c, som går ud på, at jeg gennemgår et bevis for overfladeareal ved hjælp af integration af en funktion. Dermed gennemgår jeg først beviset på kurvelængden ved hjælp af integration, da overfladearealbeviset tager udgangspunkt i kurvelængdebeviset. Kurvelængde. Jeg kender Pythagoras læresætning, som bestemmer længden af hypotenusen af en retvinklet trekant, når man kender de to kateter. Denne præmis kan jeg bruge til at danne en universel formel for at bestemme kurvelængder på vilkårlig kontinuert kurve. Jeg starter med at tegne en vilkårlig trekant, hvor punkterne A og B rammer en kurve. Kateterne skal henholdsvis være parallelle med x- og y-aksen. Hypotenusen kalder jeg for delta s. Den nederste katete, som også er forskydningen på x-aksen, kalder jeg for delta x, og ligeledes kalder jeg den anden katete delta y. Nu har jeg en retvinklet trekant, der kan skrives op som en ligning magen til Pythagoras læresætning. For at isolere delta s, skal jeg sætte indholdet på den anden side af lighedstegnet under en kvadratrod. Jeg må gerne dividere og gange med delta x i anden, da de går op i 0, så det gør jeg her. Da både tæller og nævner i brøken er opløftet i anden, må jeg sætte en parentes om brøken og trække potensen udenfor. Delta betyder i matematik forskel eller differens, så jeg erstatter delta-symbolerne med differential d'er. Jeg ved, at dy dx beskriver hældningskoefficienten på en ret linje, så jeg erstatter dy dx i anden med a i anden. Da dx i anden er i begge led i kvadratroden, må jeg fjerne den og placere den uden for en parentes stadig under kvadratroden. Når jeg bruger denne omskrivningsregel, kommer der til at stå 1 de steder i dx i anden har stået. Her må jeg gerne dele kvadratroden op, så jeg trækker dx i anden ud i en kvadratrod for sig selv med et gangetegn imellem. Jeg reducerer og erstatter hældningskoefficienten a med f af x i anden, da denne beskriver tangenthældningen i et differentiabelt punkt på en vilkårlig funktion. Nu har jeg et udtryk, der kan regne hypotenusen ud ved at placere et x0-koordinat på x's plads, og derefter bestemme, hvor stor udskydningen skal være på x-aksen, altså dx. Dette udtryk kan jeg bruge til at lave et andet udtryk, der kan regne kurvelængden ud på en vilkårlig kontinuert funktionskurve ved at sætte et summeringssymbol, også kaldet sigma, ind foran udtrykket, vil den gå gennem alle x-værdier og summere resultatet. Jeg lader samtidig dx gå mod 0, så trekanterne bliver mindre og mindre, indtil de bliver uendeligt små, som man kan se her. Dette udtryk vil essentielt placere en lille trekant på alle x-koordinater, som har en uendelig lille dx-forskydning. Hver gang der bliver placeret en trekant, vil der blive placeret en ny trekant i punktet f af x, som er uendelig lidt til højre for den sidste. Alle disse trekanters hypotenuser eller delta s-værdier bliver lagt sammen med denne funktion. Den vil dog ofte give et uendeligt stort resultat, da måske alle kontinuerte funktionskurve er uendelig lange. Derfor vil man gerne begrænse det interval, man beregner kurvelængden i. Dette kan man gøre ved at integrere dette udtryk fra tidligere på begge sider. Delta s integreret bliver blot til s, som står for kurvelængden. Dermed får jeg et udtryk, der kan beregne en vilkårlig kontinuert funktionskurve i et bestemt interval. Dermed har jeg også bevist formlen for beregning af kurvelængde ved hjælp af integration. Overfladeareal. Hvis man forestiller sig, at man roterer en kurve hele vejen rundt om x-aksen, vil den danne en tredimensionel, ofte vaselignende figur, som består af alle positioner, kurven har været i på vejen rundt. Denne tredimensionelle figur kan man opdele i uendelig mange skiver, hvis man skærer den op i uendeligt tynde skiver. Disse skiver kan aldrig være 0 i højden, da de aldrig vil danne en tredimensionel figur stablet oven på hinanden. De vil aldrig kunne danne nogen volumen. 0 plus 0 giver også 0. Lidt plus lidt giver lidt mere. Disse diske er i teorien meget lave cylindere, derfor kan jeg bruge formlen til at beregne overfladearealet af den krumme overflade af en cylinder. Den lyder sådan: 2 gange pi gange radius gange højden. Jeg kan bruge denne formel til at bestemme overfladearealet af alle de små skivers krumme flader ved at erstatte radius og højde med noget andet. Radius er distancen fra x-aksen til kurven, også kaldet funktionsværdien. Den sætter jeg ind her. Højden kan jeg kopiere direkte fra det forrige bevis, nemlig kvadratrodet over 1 plus f mærke af x opløftet i anden for d af x. Så er der bare at integrere og definere sit interval tilbage. Dermed har jeg bevist formlen for at bestemme overfladearealet af en kurve ved hjælp af integration og kurvelængde. Jeg vil nu gennemgå et eksempel.
Jeg tager udgangspunkt i funktionen til parablen g af x, hvor jeg skal bestemme kurvelængden og overfladearealet, når funktionsværdien er positiv, altså når f af x giver et positivt resultat. Som jeg beviste tidligere, skal jeg bruge denne formel til at bestemme kurvelængden i et givet interval. Dog virker denne kun, hvis kurven er kontinuert, altså differentiabel i alle x-værdier. Man kan tjekke, om en funktion umiddelbart er kontinuert ved at kigge efter huller og knæk på kurven. Dog er denne metode ikke altid endegyldig, da knæk kan være meget små og svære at se, og fordi man kun ser kurven i et givet x- og y-interval. Derfor findes der en matematisk metode til at tjekke hurtigt, om en funktion er kontinuert. Den lyder sådan. Træk funktionen g af a fra grænseværdien, når x går mod tangenthældningen for funktionen g, og se om resultatet giver 0. Hvis den giver andet end 0, er funktionsgrafen ikke kontinuert og dermed ikke differentiabel i alle x-værdier. I dette tilfælde giver den 0, så den er kontinuert. Jeg kan bestemme intervallet, hvor alle funktionsværdier er positive ved at sætte funktionen lig 0 og isolere x. Man får to resultater, da funktionsværdien er lig 0 to gange. Disse er mine start- og slutværdier, som udgør mit interval. Nu kan jeg sætte min funktion og intervallet ind i formlen fra beviset. Her kan man se, at integralet i intervallet af kvadratroden af 1 plus g differentieret af x opløftet i anden for d af x giver 9,6x, som er kurvelængden i intervallet, hvor funktionsværdierne er positive. Dermed er facit 9,6x. Nu skal jeg rotere kurven 360 grader rundt om x-aksen i mit interval og bestemme overfladearealet af den resulterende tredimensionelle figur. Overfladearealet beregnes ved hjælp af formlen, jeg kom frem til i beviset tidligere. Jeg skriver den op sådan. 2 pi gange med integralet i intervallet af g af x gange med kvadratroden af 1 plus g differentieret af x opløftet i anden for d af x. Overfladearealet har jeg hermed bestemt til at være 138,68. På tegningen her kan man se kurven i blå, som er roteret 360 grader om x-aksen. Det var det, jeg ville vise og fortælle om overfladeareal ved hjælp af integration.